startede, da jeg gik i børnehaveklassen, så det har været, da jeg var 6 i 93, må det være. Ja. Sådan på fritidsklubben dengang. Det var kun for sjov nede i på fritidshjemmet, hvor vi bare spillede, når vi skulle have slået tid ihjel, inden vi skulle hjem, havde jeg sagt, ikke? Og ellers så har jeg gået mere op i noget andet dengang, og gik jeg til noget fodbold i et års tid, og noget basketball, og noget volleyball, sådan for skudt af hinanden. Jeg brugte mere tid på det sådan i weekenderne, ud at spille, og sådan møde andre klubber og spille med de andre unger i klubben. Jamen det var jo for et par år siden, da jeg slog op med daværende kæreste, og havde noget, jeg skulle bruge noget tid på, og kastede mig over en gammel kærlighed i bordtennis, som jeg altid har været glad for, altid har været forholdsvis god til i forhold til de andre, jeg spiller med. Genfandt kærligheden der, og der var nogle gode mennesker, man kunne snakke med om aftenen, når man var deroppe, og få nogle gode kampe og blive bedre. Jeg har spillet der i 2,5 år nu. Det er godt, fordi det er sjovt at spille. Personligt så kan jeg jo godt lide noget med noget fart og noget teknik, og der er noget konkurrence med de andre, man spiller med. Og det er jo altid sjovt at vinde. Det er også altid sjovt at spille en god kamp, også selvom man taber. Og så er der jo det sociale i det, der også har holdt mig fast. I hvert fald, det har holdt mig i Roskilde. Jeg boede en kort periode længere væk, men blev holdt her af det sociale, og kørt herop hver uge for at spille. Så noget socialt og noget teknik, det er det, der ligesom... Jeg er mange, der vil hade mig for mit skuespil, og det elsker jeg jo. Jeg kan ikke lade være, selvom jeg har prøvet utallige gange. Det kommer kravlende helt ned fra maven af, hver gang. Folk hader det, og det gør jeg også selv. Det er lidt sjovt alligevel. Og så er jeg jo også rigtig glad for at gå i defensiv. Stå og samle alt op med folk, de kaster i hovedet på mig. Jeg er PT holdleder på vores C3-hold, og det er så 3. sæson, jeg er det nu. Så det vil sige, at jeg står for at arrangere transport med folk, og hvem der skal spille, og finde ud af, hvor vi skal spille henne, og folk, der møder op, og sørge for, at vi får spillet de kampe, vi skal på det rigtige tidspunkt med de rigtige folk. Mit mål er jo altid at gøre det bedre end sidste år. Sidste år var der 10 hold i puljen, og vi blev 5 eller 6 i puljen. Den sidste halvdel af sæsonen, der klarede vi os rigtig godt. Der var nogle nye spillere, der kom på, og det gik ligesom fremad, og vi vandt en del flere kampe i den anden halvdel af sæsonen. Så jeg håber da helt klart, at vi gør det bedre i år, end vi gjorde sidste år. I år er der kun 7 hold i puljen, så jeg vil sige, at vi skal i hvert fald op, og 3. og 4. plads, det er i hvert fald ønsket. Ja, nu fortalte jeg, at jeg er rigtig glad for skolebold. Det er også sådan rimelig god til at spille med, men spilstilen passer ikke til alle. Derfor så kunne jeg jo godt tænke mig at blive bedre til at spille mere rigtigt, som de dygtige gør. Det er så stadig med lidt skru, men ikke som det primære. Men mit spil skal blive hurtigere og mere konkret og fast. Jeg har ikke intentioner om at skulle skifte klub. Jeg bor i byen, men som sagt så er det så ikke det eneste, der holder mig. Det er også det menneskerne, der er her. Jeg føler mig godt tilpas med. Og har en fast plads på holdet, og føler mig godt tilpas og bliver her, så længe jeg nu kan se ud i fremtiden.